være med til at støtte plejehjemmene i Hvidovre. Muslimer for fred afholder velgørenhedsløbet Generation Guld søndag den 28. april 2019 i samarbejde med Ældresagen Hvidovre. Konceptet er, at der gerne skal doneres nogle penge til plejecentrene i Hvidovre. Jeg synes, det er en fantastisk god idé. Også fordi, at vi samtidig fortæller både de unge, men også de ældre, at det er en god idé at motionere. Jeg synes jo, at det er en super god anledning til at gøre noget godt for sig selv, hvor man så også gør noget godt for andre. Og så samtidig med til at donere nogle penge til vores ældre i samfundet. Vi håber, at du også vil deltage i velgørenhedsløbet Generation Guld. For yderligere info og tilmelding, tjek venligst hjemmesiden www.generationguld.com.